Tror I på det? Nej vel, sådan er danske unge ikke. Nu vil vi fortælle om sandheden i vores liv i Ringsted. For os unge i Ringsted er det vigtigt at få en uddannelse. Vi har mange muligheder at vælge imellem. Blandt andet vores nye gymnasium, Ringsted 10. Klassecenter og ZBC. På ZBC kan man blandt andet blive uddannet som mekaniker, urmager og konditor. Jeg går på Urmandsskolen i Ringsted, og jeg synes, det er meget sjovt, at vi hygger os sammen. Spændende at lære noget om ure. Jeg har gået her et år nu. Jeg startede i januar 2012 med grundforløbet. Der gik et halvt år. Det tager normalt et halvt år. Men fik ikke nogen læreplads, så jeg valgte at tage det om igen. Og har valgt at tage de der halve år mere. Nu har jeg så fundet en læreplads. Jeg skal starte her på mandag. Kan du så holde dig væk? Anne-Sophie. Hej, jeg hedder Anne-Sophie, og jeg er en pige på 16 år, og jeg går på Ringsted 10. Klassecenter her i Ringsted, og det er en dejlig by. Jeg har boet her lige siden jeg blev født. Ja, og efter 10. Klassecenter vil jeg gerne have en uddannelse på SOSU. Vi vil gerne vise jer, hvordan de fleste af os tjener penge. Der er mange unge, som har et arbejde i Ringsted. De unge i Ringsted kan godt lide at arbejde, fordi de gerne vil tage ansvar, initiativ og samtidig tjene deres egen penge. De unge i Ringsted arbejder primært i supermarkeder, vasker biler, deler aviser og arbejder på tankstationer. Hej, jeg hedder Maja Benois. Jeg arbejder som omdeler. Jeg arbejder fra mandag til lørdag. Om mandagen starter det 2:30, og jeg skal være færdig klokken 5. Om lørdagen skal jeg vågne op klokken 6, og så går jeg hjemmefra klokken 7, og så skal jeg være færdig klokken 8 her om det. Jeg er glad for arbejdet, for at tjene penge, og det er ligesom en hobby for mig. Hej, jeg hedder Christina, og jeg arbejder i Kvickly. Jeg arbejder her i 1,5 måned, og jeg har 2 til 3 børn. Jamen, jeg hedder Lasse og arbejder i Kvickly Ringsted. Jeg har gjort det i 8 måneder, hvor jeg også var på plads. Ja, sørger for, at butikken ser pænt ud herude og ordner pladskroppen. Jeg har hver mandag og hver anden weekend, og jeg tjener ca. 3600 om måneden. Hej, jeg hedder Sofine. Hvor arbejder du henne? Jeg arbejder i Rema 1000 i Benløs.
Okay, hvor meget tjener du så om måneden? Jeg tjener mellem 3.000 og 4.000. Hvor mange gange arbejder du så om ugen? Det er meget forskelligt, men sådan fra 2 til 4 gange om ugen. Okay, hvad laver du så, når du er her i Rema 1000? Jamen enten så sidder vi ved kassen, og ellers så er der om morgenen, der fylder vi grønter, og så kommer der tørvarer og pålæg og frost. Okay, hvordan er det så at arbejde her? Er det en god arbejdsplads til? Rema 1000 er en rigtig god arbejdsplads. Der er nogle gode medarbejdere og nogle rare kunder. Lad os høre, hvad danske unge har på hjertet. Altså, vi som muslimer er født og opvokset med, at vi ikke må have sex for ægteskabet, og derfor har vi også vendt os til, at vi ikke dyrker sex, før vi bliver gift. Jeg ryger selv, så min holdning er, at det er dumt, samtidig med, at nogen har bare behov for at ryge. Det er et rusmiddel, som folk nogle gange har behov for. Vi unge, vi drikker for fællesskabets skyld, fordi det er hyggeligt. Vi bliver blandet sammen, vi har det sjovere, når vi er lidt småberuset. Altså, jeg er ikke selv troende, og det er du heller ikke. Jeg er heller ikke troende, nej. Men jeg har en kæreste, der er muslim. Og vi har også nogle veninder, som er muslimer. Både venner og veninder, der er muslimer. Men altså, i mit forhold med min kæreste, det har ikke rigtig... Altså, det er bare faktisk meget normalt forhold, det gør ikke rigtig noget, han er muslim. Der er ikke noget der. Der er overhovedet ikke noget. Altså... Og det er jo fint, at han tror på, hvad han vil, og så tror jeg på det, jeg vil. Det påvirker ikke rigtig vores venskab til dem, eller noget. De tror på det, og vi tror ikke rigtig. Og det respekterer man. Altså, jeg synes, at det ikke er godt at ryge, for det skader ens krop rigtig meget. Altså, jeg har ikke særlig meget mod rygning, da jeg selv ryger. Så jeg har det meget fint med det. Jeg er i hvert fald ikke imod det. Jeg tænker, det er fint nok. Men det kan godt være klamt at lukke til rygere, når man ikke ryger. Jeg tror, at unge drikker så meget, fordi de er trætte af skolen, de er trætte af lektier, de er trætte af lærer, de er trætte af de krav, der bliver stillet til dem. Og så i weekenderne, så er de bare brug for at slappe af og give slip på alt det, der tynger dem i hverdagen. Jeg tror, hun drikker, fordi at de synes, det er sjovt. Og det giver dem et bedre sammenhold, når de fester sammen med vennerne. Religion, det er i hvert fald en del af mig. Det er også en del af mig, det betyder rigtig meget for mig. Religion har ikke rigtig nogen betydning for mig. Altså, jeg er godt nok blevet konfirmeret, men der er nok rimelig mange danskere, som bare bliver konfirmeret på grund af penge og gaver og fest. Jeg vil også gerne blive indrømmet. Det er også en af grunden til, at jeg bliver konfirmeret. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tror på. Altså, det er også sådan, at der sidder en eller anden oppe i himlen. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tror på. Jeg er hverken kristen, muslim, hindu, buddhist, intet. Jeg er ateist. Jeg er ikke blevet konfirmeret. Jeg er heller ikke blevet konfirmeret. Jeg valgte det hele fra. Jeg har ikke haft sex, men mange af mine venner har, ved jeg. Ja, det samme her. Vores venner har, men jeg har ikke det, fordi det er også imod min religion, og fordi jeg føler mig heller ikke klar. Ja, altså... Ringsted er den mest døde by. For os unge i hvert fald. Der er ikke så meget at lave, når man er ung i hvert fald. Men altså, alle vores venner er her, og altså jeg ville blive ked af det, hvis jeg skulle flytte. Præcis, fordi at man kender mange, og når man så skal til fest eller være sammen, der er så mange, der er der, og der er så mange, der har det sjovt med alligevel. Altså også fordi det er sådan en lille by, som det er, så kender folk, altså alle kender hinanden næsten. Ja. Altså selvfølgelig, der er forskellige grupper og sådan noget. Og så når der så endelig sker noget, så er alle der. Ja, altså ja, så er alle der ligesom bare, og det er virkelig hyggeligt, og det er rigtig dejligt. Men der kunne godt være noget mere for de unge. Ja, nogle flere diskoteker, nogle unge diskoteker. Ikke kun for 18 år, men også for vores. Ja, også bare et sted, hvor man kunne sige hænge ud og sådan noget. Ja. Altså jeg tror, at lige meget hvad, så kommer jeg til at bo her med og få børn her, fordi at min familie bor ligesom her, og jeg vil ikke kunne, altså jeg vil gerne have, at mine børn er sammen med min familie, så får et godt forhold til min familie, så det ikke er sådan noget, hvor at jeg bor et helt andet sted, og så mine børn, altså som resten af min familie bor der, så vil jeg næsten ikke se hinanden, så ja. Danmark er et rigtig godt samfund. Vi er rigtig gode til at være søde over for hinanden. Man bliver ikke sådan rigtig holdt ud, man er en af dem, kan man sige. Det igen er det slår, siger man. True or false? Sig selv. Mange unge danskere bruger meget af deres tid på deres værelser. De har forskellige apparater, som for eksempel et staveanlæg, et tv eller en computer. De kan også sidde derinde med deres iPhones, iPods eller iPads.
Nogle gange, når du sidder inde i stuen med dine forældre, så gider du måske ikke se det tv-program, de selv ser. Så kan du krybe ind på dit værelse og sidde og se dit tv-program. Mange danskere foretrækker en minimalistisk indretning frem for mange store ting. Vi foretrækker f.eks. små nips-ting som små figurer eller porcelæn, frem for meget store ting, f.eks. kæmpe lamper eller store møbler. Vi sidder i Sankt Bendts Kirke, den kristne kirke, og de ældste dele fra det 12. århundrede. Der er højt til loftet og rigtig mange bænke, men det er et dårligt sted at møde unge mennesker. De fleste 13-årige bliver konfirmeret i foråret, og forinden går de til undervisning hos præsten og i kirken om søndagen. Men bagefter føler de altså ikke noget stort behov for at samle sig, de unge kristne altså. Man bærer mere troen indeni, men er ret afslappet. Jeg ved ikke, hvordan det er med jer, men vi elsker at bruge penge. Jeg har de her sko, fordi de er lidt høje, og jeg ligner en mand, når jeg går med normale stiletter, så det går ikke rigtigt. Men de er rigtig gode at gå i. Mig og mine veninder er tit sammen efter skole. Hvis vi ikke lige kan være hjemme hos en af os, tager vi op i byen for at kigge på tøj eller for at tage ud at spise. Det er ikke ligefrem, fordi vi shopper hver dag, men når vi har penge, er vi gode til at bruge dem. Jeg har det rigtig dejligt med mine veninder, og vi har det altid sjovt sammen. De er der altid for at hjælpe mig med, hvilken blus der passer bedst, og det er bare sjovt at prøve tøj sammen med dem. De fleste af os arbejder, så i starten af måneden er den bedste tid for os. Der er ikke noget bedre end at købe nyt tøj og makeup. Og så tager vi selvfølgelig også nogle gange på McDonald's og køber en burger og sidder bare og hyggesnakker i et stykke tid. Vi drømmer, vi ønsker, vi håber. På hvad? Rigtig meget. Vi har alle drømme. Nogle vil ud og ændre verden. Andre vil opleve den. Nogle vil måske have succes og en karriere. Og andre måske en familie. Nu skal I høre lidt om, hvilke drømme os unge i Ringsted har. Min drøm er at blive professionel motocrosskører. Jeg drømmer også om at give et års spejder, hvor man tager et år ud af sin uddannelse og arbejder for spejderbevægelsen. Okay, min drøm er at få pladekontrakt med mit band og komme ud og spille i hele verden. Min drøm er, at efter gymnasiet, så vil jeg gerne ind og studere molekylær medicin på Københavns Universitet. Og efterfølgende så håber jeg, at jeg kan få lov til at komme ud og forske omkring kurering af kræft. Min drøm er at have en psykologisk have. Min største drøm er at komme på A-landsholdet i håndbold. Min drøm det er at blive politidame. Vores drøm er at blive verdens bedste håndboldspiller. Min drømme som ung, altså det er jo kommer lidt an på, hvornår i livet man drømmer. Men da jeg var på jeres alder, der drømte jeg om at blive lykkelig, få familie og børn og have et godt liv, spændende job, have råd til at gøre det, jeg har lyst til, rejse og have gode venner. Det var så lidt om vores liv i Ringsted. Måske I kender os bedre nu. Men i hvert fald have det godt. Hej hej! Hej hej!